Hej, jeg sidder her med Bodil Kastrup. Hej, tak for at du var med. Det er glad. Ja. Hvad arbejder du egentlig her på Lykkeskolen som? Jeg arbejder som rengøringsassistent. Okay. Ja. Og hvad gør du som rengøringsassistent? Altså, jeg prøver at gøre rent og i klasserne og i fællesområder og på toiletter og ja, fordi der bliver rigtig meget beskidt, så der skal også gøres rigtig meget rent, fordi der er en hel masse dejlige børn, som går ud og ind mange gange om dagen. Okay. Ja. Og hvor mange gange, hvad er din bedste oplevelse? Min bedste oplevelse, det er faktisk, det var for nogle år tilbage, da jeg gik og gøre rent, og så var der en, der kom og sagde til mig, Bodil, det er godt, vi har dig her til at gøre rent. Det synes jeg var en rigtig god oplevelse. Okay. Og her den 19. maj, 20. maj er det vist, der har jeg været her i 20 år. Nej, 19 år. 19 år. Det var lige et år for mig. Ja. Men 19 år. Ja. Og vi er så også glade for, at du er her. Det lyder bare rigtig godt. Tak for, at du kom med. Ja.